Victor. Nej, Victor. Nej, Victor. Victor. Det var, jeg havde den her kakao. Fuck fake. Vi flytter lige kameraet lidt, så det har en bedre vinkel. Sådan. Så havde jeg den her kakao. Og så tog jeg den her ske. Så gør jeg sådan her. Og så kommer jeg til at trykke den sådan. Sådan. På en eller anden måde. Og så kommer der... sådan her. Og så var det en halv meter op i luften. Nej, sådan her. Og så gjorde den sådan her. Eller bare sådan. Bare højere. Og nu er det. Hvordan kan du gøre det? Hvis jeg ser mine øjne, prøv at se hvor blind jeg er. Så kigger du nedad, så vi kan se en skid i din faggot. Prøv at blind jeg er. Nå, men drenge, jeg smutter altså. Nej. Jo. Meget godt. Peter er her, så kan I bruge ham i stedet. Det bliver. Du må ikke gøre det, det er ikke det, du skulle ikke til at gøre. Victor. Nej, Victor. Nej, Victor. Victor. Okay. Fuck, det er klamt grin. Jeg kommer lige igen. Han var lige gået hak. Valde? Valde, jeg har noget du er interesseret i herovre. Shit, mand. Så bukker han så ned og tager sin pik frem. Valde, er du klar? Spam. Øj. Og? Kvali. Prøv PlayStation. For Sony.